Jeg siger den der, hvor er du? Så er det bare at spise til fotografen, du. Op for at løfte på den. Og vise op. Vrede. Hvor er det her? Hvor er det for sent? Andreas, gå lidt tilbage. Det er rigtig godt, du. Tillykke, Andreas. Ja. Det er fint. Hvornår får du kramp i armene? Det er ikke sådan Hvad, Ole? Skal vi ikke lige have vejet den?
Tillykke, Jørgen. Tillykke.